Det første, det er jo sådan set det mest umiddelbare, det er smerten. Ja. Det kan vi jo lige så godt kigge på med det samme. Først så vil jeg lige stille dig et par spørgsmål. Det første spørgsmål er, gør det ondt lige nu? Når jeg gør noget ved den. Når du bevæger den? Altså jeg kan mærke der. Okay, og hvis du skulle sige på en skala fra 0 til 10, hvor meget ville du så sige smerten var? Det er ikke voldsomt. 4. 4? Ja. Okay, og det er kun når du bevæger den? Det er kun når jeg bevæger den, ja. Ja. Er der smerter andre steder, eller er det kun et bestemt sted? Det er ligesom her. Det er lige der? Ja. Okay, godt. Sådan lige der, ja. Du har ikke andre smerter i kroppen på nuværende tidspunkt? Det synes jeg ikke, jeg har. Nej. Hvis en tanke om... Ved du, hvad det stammer fra? Det er en overbelastning, ja. Det er overbelastning? Ja. Okay. Det er en armbånding. Så du har lige lavet en armbånding for meget der. Okay. Sådan er det jo. Okay. Har du haft den længe? Nej, det har jeg faktisk ikke. Okay. Det er lige sket? Ja, det er sket, ja. Okay. Så. Det er sådan uden på tøjet. Jamen det gør vi bare lige. Ja. Det er bare lige for at teste, ikke? Ja. Det vi så gør her, det er, at vi sætter minuspolen på, for ligesom at trække smerten væk. Og så plejer det at gå omkring 10 sekunder, så kan folk enten mærke noget eller ikke. Det er plaster, hvor vi bruger 2 plaster, et plus og et minus. Så i starten så vil det godt være, at du ikke kan mærke noget. Hvordan føles det nu, hvis du lige bevæger? Det er faktisk blevet bedre. Det er blevet bedre? Ja, okay. Helt klart. På en skala fra 0 til 10, hvor meget er det nu? Jeg skal mærke det lige der, og så vil jeg sige, at det er en 2'er. Så er det en 2'er. Okay, fint. Så jamen, det er jo... det er en forbedring, klart. Ja. Godt. Så sætter man typisk det ene plaster ovenover det andet. Det vi skal i gang med nu, det er at forsøge at få renset op i den energiblokering, der sidder i dine skuldre. Da vi ikke ved præcis, hvor blokeringen den stråler hen og så videre, så kører vi først lige hele vejen rundt, ligesom i en urskive, og placerer plaster 4 steder, for at mærke efter, eller for at rense op i den energiblokering, der er der, og så skulle smerten gerne gå væk. Hvis ikke den gør, så kan vi gøre endnu mere. Så hvordan føles det nu? Altså, der er nærmest ikke. Der er ingenting? Nej. Det er for ondt, ja. Er den... Og nu kan jeg mærke det, når jeg gør sådan. Okay. Hvor meget er den så der? Fra 0 til 10? 2. 2 stadigvæk. Okay. Ja, så men du skulle ud i en yderligere stilling? Ja, det skulle jeg. Ja. Altså herude kan jeg mærke den. Okay, godt. Vi flytter lige lidt rundt. Så nu flytter vi den lige herover. Så venter vi lige 10 sekunder. Energien skal lige have lov at virke. Så prøver du igen. Herude, ikke? Ja. Ja, der er lidt der. Stadigvæk. Er det stadigvæk 2? Jeg synes, det er blevet lidt, altså, ja, måske var det 3 før, så 2 nu. Okay. Kan vi sige sådan? Ja, det er i orden. Så vi prøver så lige at sætte nedenunder her. Jeg skal vente 10 sekunder. Ja, bare lige 10 sekunder. Jeg skal lige have lov til at virke. Ja, så prøver jeg igen. Ja. Ja, det er lidt endnu. Stadigvæk 2. Stadig 2, ja. Men man kan vel heller ikke få det helt væk, vel? Jo. Nå. Ja. Også selv, ja. Det er lidt mærkeligt, men det handler jo om, at man fjerner blokeringen, og når den er væk, så er kroppen jo i orden. Ikke? Ja. Så prøv at mærke efter det. Nu er det faktisk væk. Så er det væk? Det var noget utroligt. Okay. Altså, det er jo herude. En halver måske? En halv. Okay, fint nok. Så tager vi lige, der er nemlig også det, der hedder gennemskud, så vi lige får renset op i hele området. Men virker det så også om en time, når jeg ikke har plaster på? Det virker i op til 12 timer. Og det vi så gør, altså optimalt i 12 timer, det vi gør bagefter, det er, at vi sætter dem lige på huden
så sidder de bedre fast, ikke? Og så lader du dem bare sidde der 12 timer. Det kan så være, at smerten kommer tilbage i morgen. Det kan også være, at den ikke gør. Okay. For de fleste vedkommende, så kan smerten godt være væk, hvis det er bare sådan en lille smerte. Hvis det er en stærkere smerte, så tager det som regel længere tid, flere dage. Så det er ikke sådan rigtig... Det er en behandling, men det er en... Hvad kan man sige? Jamen vi behandler ikke, vi går ind og fjerner energiblokeringer. Hvis energiblokeringen stadigvæk er der, så vil smerten også stadigvæk være der. Lige så snart energiblokeringen er væk, så er smerten også væk. Så vi går ikke ind og... Skal jeg prøve igen? Ja, behandler eller... Nej, det er blokeringen, siger du. Ja. Måske ja, det er jo nærmest væk, vil jeg sige. Ja. En halv måske er der stadigvæk. tilbage. Okay. En sidste sted, vi lige kan prøve at sætte den her, det er på sternum. Den sidder her. Så prøver vi lige at sætte den der. Det er vores hovedbanegård, sådan rent energimæssigt. Så hvis der er nogle blokeringer, der ligesom stråler andre steder hen i kroppen, så når man sætter en der, så så opnår man, at man får fjernet de fleste blokeringer. Så prøv lige en sidste gang at mærke efter. Ja. Altså det er faktisk væk. Det er væk, eller er der stadig en lille smule tilbage? Altså når jeg går tilbage her, ikke? Altså ja. Jeg skal jo virkelig lede efter det. Der kan jeg så lige mærke det. Der er en lille smule? Ja. Okay. Det vi så gør her, det er faktisk at forstærke smerteplasteret for at være helt sikker på, at det kan gå væk i en fart. Og det gør vi bare lige med at sætte sådan et her på. Det der hjælper med at forstærke signalet heromme bagpå. Sådan der. Så de hjælper hinanden, de to? De hjælper hinanden, de to, ja. Så de ligesom øger formindskling af smerte, hvis man kan sige det. Ja. Så prøv en gang mere. Væk. Altså det er væk. Det er væk. Sådan. Okay, godt. Ja, velbekomme. Det er jo fantastisk. Så i løbet af et par minutter her, så kan man altså rimelig nemt komme af med smerten.